Jagten på den nye camper skulle gå ind allerede, og det havde jeg ikke troet. Jeg havde troet, at jeg først skulle på en messe eller to og kigge på, om der var nogle nyheder. Og det var derfor, jeg købte en lille elbil der. Det var så, at jeg kunne komme rundt og se, om der er nogle nyheder og noget, der kunne være spændende. Jeg har været hos de forskellige forhandlere og kigge tingene igennem. Og der er ikke fundet noget, der giver mening i forhold til det, jeg har haft. Så jeg skal ikke bare bytte for at bytte. Det blæser lidt her. Jeg håber, I kan høre mikrofonen, eller hvad jeg siger i mikrofonen alligevel. Og jeg går lige og vender mig om, for der kommer også nogen på cykel. Nu har jeg stoppet for dem 2 gange. Så overhælder jeg dem igen, fordi de skal kigge på et eller andet. Så kan jeg gå og holde øje med dem. Men det er fint. Der skal være plads til os alle sammen. Så jeg har været lidt i tvivl om, hvad fanden jeg skal købe. Fordi nogle af dem, de har jo masser af plads. Og andre, de har en skydedør. Jeg kan altså godt lide den der skydedør, kan jeg mærke. Fordi det er sgu fedt at bare sidde i den. Og så er jeg fri for at tage stolen ud og alt muligt. Jeg har købt en fed stol faktisk. Men det er mere, hvis jeg skulle sidde til et eller andet fællesspisning på et tidspunkt. Så kan jeg jo ikke forvente, at andre har stole til mig. Så må jeg jo købe en stol. Så kan jeg også sidde ved bordet. Men ellers så bruger jeg ikke sådan noget. Sådan. Jeg har ikke rigtig behov for bare at sidde ned. Jeg kan bedre lige at gå. Enten gå eller ligge. Så. Nå, men jeg har været i Jylland og kigge. De kørte den anden vej, dem på cykel der, så nu skal jeg ikke holde øje med dem mere. Jeg har været i Jylland og kigge. Og der har jeg været op og kigge på faktisk den allerførste, da jeg begyndte at interessere mig for autocamper. Så der faldt jeg for en, som Nisman og Bischoff laver, der hedder iSmooth 6,9 E, tror jeg nok den hedder. Den synes jeg var skide fed. Jeg tænkte, sådan en skal jeg have en dag. Den er for fed. Der var en masse, den kunne vende og dreje borde og stole og 200 liter vand og en fuldintegreret. Men de havde simpelthen lavet en reklamefilm, som sparkede en bag i. Så den har jeg været helt vild med. Og den har de i Jylland, og jeg har så været over og kigge på den 2, 3, 4 gange inden for det seneste år. Og jeg har også spurgt om noget tilbud på den. Eller det var mest i forbindelse med, hvis jeg skulle have min egen med en byttehand. Men jeg hørte sgu ikke rigtig fra dem. Så jeg fandt aldrig ud af, hvad der var op og ned på den. Det var en af de allerførste autocamper, jeg så på, da jeg begyndte at interessere mig for det. Jeg synes da ikke, den er så fed som første gang, jeg så den. Det er sådan helt specielt. Jeg synes, der er soveafdeling her. Der er sådan... Der er drøn på det grønne dernede. Støjisolerende på væggen. Små detaljer der med indirekte lys. Også indirekte lys deroppe. Små pærer. God skab. Køkkenet her, hvor skal vi starte henne?
Den her plade her, den kan man skubbe over og hænge der. Så kan man skulle komme helt op. Så. Og her der kan man så ud af det, men der er i hvert fald en dør her, man kan sådan trække over, sådan, så der er helt lukket ind til soveværelset. Dejligt stort rum dernede. Jeg skal lige finde ud af, hvordan det her foregår. Og skubbe for at skabe i vejen. Det er heller ikke noget, man ser tit. Da jeg har ikke set det nogen andre. Fordi man kan se her, at der er jo ikke noget køleskab til umiddelbart. Men det er fordi, det er sådan en stor skuffekøleskab. Så er der badeværelset derude. Det er også alting. Så kan man skubbe hele væggen over. Og har et stort badeværelse. Fedt det her. Det er højt til loftet. Det er nok en serviceklap her. Men så er der sådan en plade her i håndvasken. Jeg ved ikke, hvor de gør det der. Men den plade der kan man så hæve ud og lægge her. Jeg ved ikke, hvor den er henne. Nu slukker lyset her. Yes. Så er der fjernsyn her. Og de der stole der kan man lave om, sådan så at de også går den anden vej. Så man kan sidde 4 spændt fast. Det er sgu ret lækkert, synes jeg. Jeg ved ikke lige, hvad der er til der.
Ja. Så er det lavet på Fiat her med 180 heste. Så 1.729.429 kroner. Så er den jo også betalt. Men i forhold til så meget andet, der er på markedet, så synes jeg ikke, det er sådan svinger fuldstændig vanvittigt. Blader det der, ikke? Så skal man lige trykke en gang til. Så kommer den helt ned. Så. 22 volt. Det er mærkeligt, sådan nogle ting, jeg ikke er beklædt med stof, men det kan man jo selv gøre. Jeg skal også lige finde ud af, hvordan det der fungerer. Så er der en maxifang der. Det virker. Det larmer lidt. Yes. Det er sgu noget af det fedeste, jeg har set, synes jeg. Så der tror jeg har plads til det hele. Heroppe er der også en seng. Den er også sådan lavet meget smooth i forhold til så mange af de andre. Jeg skal selvfølgelig have sæderne ned der. Det er heller ikke den tykkeste madras. Men sådan er det. Den er der. Så den har jeg sparket lidt til hjørnet lige nu. Det må blive en anden dag, når jeg er blevet lidt ældre, tror jeg. Så har jeg været i Sverige og kigget på en for i sidste uge. Og den var sgu fin nok, synes jeg. Og jeg kom her til Malmø for at kigge på den der Affinity der. Den hedder One. Og den er jo sådan lidt anderledes end de andre. Har en sidegruppe her. Og stolene her, som vi plejer at have. Bordet. Et par kopholder der. Og til opladning af telefon. Og lidt stik. Den er jo sådan, fordi der ikke er toilet i midten der. Så er det lavet vinkelkøkken der i stedet for, hedder det. Det synes jeg er meget fedt. Og lidt anderledes. Forholdsvis stor vask. Masser af skabsplads. Toilettet er til den lille side. Det er herude. Men det kan jo sagtens være. Og så er der vask her. Og skab her. Et par knagerækker. Og så er der
til at lukke af her for badet. På en eller anden måde. Det skal man lige finde ud af. Så det er fint nok. Det er lidt plastikagtigt. Til gengæld så er der udsugning i taget. Der er også der er ikke strøm på lige nu, men man kan trykke ud og ind her. Så det er fint nok. Sengen der har man mulighed for at skubbe lidt op. Så en pude i ryggen der, så kan man godt sidde der. De har lavet noget fjernsynsbeslag her. Men det må også være et meget lille fjernsyn. Herinde der er brøjleskab. Det er sgu meget godt med skabsplads, synes jeg. Lille hygge. Bænk. Så er den jo med dobbeltbund, så alting er nede i dobbeltbunden her. Spildevand og vandtank og... Nej, vandtank var vist derinde. Stueplads der. Ja. Men det er en af de vogne, jeg har kigget på i hvert fald. Den er sådan lidt anderledes indrettet. Man kan ikke få det hele, men synes, den har nogle ting, som derfor har jeg det med i overvejelsen i hvert fald. Det her, det er også One, men den er til 4 sovepladser, og så vejer den 4 tons. Men det var sjovt, fordi man sad meget, meget bedre i det sæde der, og bordet er meget bedre i højden på denne her, end på den første, jeg var over i. Og så er her, jeg kan lave om til en ekstra opredning. Og dem kan man også få, har jeg set, i 3,5 tons. Så det er det, jeg skal lede efter. Men dem har jeg set i Tyskland. Så det kan være, at jeg skal en tur til Tyskland. Er det spændende? Det er en god fornemmelse, kan jeg mærke. Det var meget sjovt, fordi der findes nogle forskellige slags. Og den sidegruppe, der var, hvor man sidder i den bænk, hvor der også er sæler, der var stor forskel på, om det var den ene eller den anden model, selvom mærket er det samme, hvordan man sad på den bænk der. Så det var en ny oplevelse for mig. Det havde jeg jo ikke regnet med, at der skulle være forskel på, hvordan sådan en bænk der er udformet. Men der var stor forskel. Så blev jeg så klog. Og det er det, jeg tror hele tiden, at det er fandme svært at blive klog på alting. Fordi hvem tænker på sådan en lille detalje? Det var kun fordi, der stod 2 lige ved siden af hinanden med hver sin indretning, at jeg kunne mærke forskel. Så det var ikke noget, jeg havde tænkt over. Så sæt jer ned, luk døren og mærk fornemmelsen af, hvordan det vil være at sidde inde i den, når I er ude og prøve, om det er det, I er. Det er vigtigt. Det giver sådan en fantastisk skin, synes jeg, i de der vandpytter der. Altså i solen.
Den er virkelig rart for øjet. Vi gik her i går, og der er masser af hyben. Og så var der en dame, der gik og samlede de der hyben der. Det kan jeg jo godt forstå, fordi hybenomlade smager jo godt. Og så skal man jo sige et eller andet, når man går forbi. Det behøves man ikke, men jeg kan ikke lade være. Og så spurgte jeg hende, om hun skulle lave hybenomlade. Men det skulle hun så ikke. Det var til hendes heste. De var helt vilde med hyben. Og det var sundt for dem. Der var masser af C-vitamin i. Så dem gav hun til sin heste. Og så kunne hun fryse dem ned, så de kunne få lidt af gangen. Det var meget smart. Det er jo det, der er meget sjovt, en gang man vil at spørge folk om et eller andet. Man kan jo godt spørge sådan med nysgerrighed i stemmen, hvad de er gang i. Og så er der jo tit, at man får noget at vide, som man overhovedet ikke kan regne med. Det synes jeg er sjovt. Så hvad fanden kan jeg bruge det til? Andet end det er sjovt. Der er noget blæst derude i dag. Og bølgerne. Så jeg har jo skulle i gang med noget vandsport også. Og jeg sidder og kigger på. Det er skide irriterende at nå den alder, man når i, fordi der er virkelig mange ting, som jeg godt vil lære. Men en ting ad gangen. Men jeg skal i gang med noget vandsport, regner jeg med. Og jeg surfede, da jeg var ung. Og så har jeg tænkt på kitesurfing. Og for mange år siden købte jeg også udstyret, men jeg kom sgu aldrig i gang. Og nu er det bare ligget der. Så fik man familie og barn, og så blev det sgu ikke til noget. Så det ligger bare rådnet op. Og nu er det for gammelt i forhold til de nye standarder med sikkerhed. Og så det skal man ikke rigtig gå på kompromis med, synes jeg. Men jeg kan ikke rigtig finde ud af, om det er kitesurfing, eller om det er wingfoil. Kitesurfing, det er der, hvor man har en drage oppe, og så står man efter den. Og wingfoil, det er også, hvor man står på et bræt, og så nede under, så er der sådan et sværd nærmest, som løfter en sådan 50 cm over vandet, sådan så der er meget lidt vindmodstand, eller vandmodstand hedder det vel. Og så holder man sådan en kite i hånden. Der er ingen snore i, den holder man bare i hånden. Og jeg kan se fordele og ulemper i begge ting. Wingfoilen, der synes jeg har den fordel, at det skulle være sværere at lære. Men til gengæld, så skal man ikke have hjælp til noget som helst. Man kan bare pakke det ud og pumpe det op og tage ud, og så være på vandet og pakke sammen og køre videre. Hvor det mange gange er lidt mere omstændigt med kitesurfing, fordi man skal have dragen ned, og den kan tage fat, så man skal helst have noget hjælp fra nogen, der lige kan tage imod den og lægge den sikkert ned på stranden, eller hvor man kiter henne. Så der er man lidt mere afhængig af, at der er nogen, der lige er der til at hjælpe hinanden. Og det er jo heller ikke noget problem, at folk hjælper hinanden. Men ja, jeg kan sgu ikke lige finde ud af, hvad for en jeg går efter. Så, men det var det, der var planen lidt. Og det var det, der var planen med en lidt større bil. Det var, så jeg kunne have sådan nogle ting med i bilen. Noget legetøj. Fordi jeg kan slet ikke sidde nede på en strand og kigge ud over vandet i flere timer uden at lave noget. Nu må jeg skulle købe en frisbee og en hund. Og så, ja. Nej, jeg skal lave et eller andet. Så. Men det må jeg finde ud af.
første omgang her, så må det skulle være projekt ny vogn til at starte med.